nogle gange har man kun det værktøj, der lige er ved hånden, når man skal lave nogle redskaber til at lære et eller andet. En af de allervigtigste ting i de kort pot, det frygtede kort pot, altså det er inden for en meter til halvanden, jamen der ved vi godt, det allervigtigste, det er, at køllehovedet peger mod hullet. Og her har jeg sat et flag op på 4 tees, så det er hævet lige hen over jorden. Hævet så meget, så jeg kan få bolden ind under, og så kan jeg rent faktisk sætte den ned, så den peger lige der, hvor jeg gerne vil have pottet til at falde fra. Og så er det bare at line potteren op inden under skaftet. Det er jo til at finde ud af, når man har sådan en stang lige hen over potteren, om den er vinklet på eller ej. Så prøv en gang det, så finder I ud af, om I sigter rigtigt. Og hvis I sigter rigtigt, og I returnerer den lige, så går de kort potter også i.